Som ny elev her på IVC, der bliver man taget rigtig godt imod, især af lærerne og af skolen. Lærerne gør rigtig meget for, at vi i klasserne får det rigtig godt sammen fra starten af, så vi bliver sat sammen med ikke kun vores vennegrupper, men vi kommer rundt til alle i klassen og arbejder sammen med dem. Hvilket gør også, at vi får det bedre i klassen og kan alle sammen med hinanden arbejde sammen. Jamen, i min klasse der har vi et rigtig godt sammenhold. Jeg går i den internationale klasse, hvilket betyder, at vi er ude at rejse alle tre år. Og de studieture, vi har været på, de har helt sikkert gjort noget rigtig godt for vores klasse. De har gjort, at vi er kommet tættere på hinanden, har fået et rigtig godt forhold til hinanden og kender hinanden vildt godt. Udover at skolen også har vores fester og caféer, så har vi også nogle sportsarrangementer på skolen, hvor forskellige sportshold tager ud og konkurrerer mod andre handelsskoler. Jeg er selv med på fodboldholdet, og her der træner vi et par gange, og så tager vi ellers til stævner og spiller mod andre handelsskoler. Og det synes jeg er en fed måde at være sammen med de andre på skolen på. Det er en rigtig god måde at socialisere sig på og dyrke noget sport sammen med de andre, så man også lærer andre at kende, og det synes jeg er virkelig fedt.